Hej. I dag vil jeg vise dig, vise jer, hvordan I optager, eller ikke hvordan I optager, men hvordan I kan spille flashspil på iPad. Og det I kan gøre, det er, at I går ind på App Store. I går bare lige hen og optager, hvor det går hurtigere. Og så skal I bare skrive Puffin. Så kommer den her app fra. Og ja, den app, det er faktisk den, der gør Flash. Men I skal bare lige ind og acceptere jeres... I skal sende en e-mail ind, og så acceptere den, og så kan I få 14 dage eller sådan noget. Medmindre I vil købe den her, som koster 30 kroner, som gør det samme, men så skal du bare ikke. Så har du bare købt det, så du så har du Flash for evigt, og du behøver ikke at skrive din e-mail ind. Men nu vil jeg lige vise jer, at I faktisk godt kan spille flashspil. Så nu vil jeg... nu er det bare lige sjovt. Så I logger lige ind. Og her er adgangskode. Jeg kommer lige tilbage der. Så nu er jeg i hvert fald logget ind. Det kan I også på den normale Safari. Nu kan jeg tjekke ind på sjovt. Plan full screen, hvis jeg har lyst til det. Men det regner jeg nok med, at det er bedst, så det gør de fleste nok. Og som man kan se, så kan I komme ind. I kan gå. I klikker ned på den her mus-ting nede i hjørnet, så kommer der en mus frem. Så kan I holde inden for at trække og sådan noget. Ja. Og så kan I klikke ned i det her hjørne, så er der tastatur, så I kan skrive. Ja. Nå. Ja, så tilbage. Jeg blev lige forstyrret. Men ja, nu vil jeg vise jer, at I faktisk I ikke kan spille det på Safari, hvis I nu har prøvet. I skriver bare logger ind. Se, nu har jeg logget ind. Det kan jeg godt. Men lige snart jeg klikker check ind på sjovt, så er der bare black screen. Alt det her nede kommer, men den her, selve spillet, kommer ikke frem. Og ja, det er faktisk det, som I kan bruge appen Puffin til. Jeg har så betalt de 30 kroner for det, fordi jeg bruger det ret tit. Også bare som internet, hvis nu jeg ikke har lyst til at bruge Safari, eller jeg skal bruge et eller andet Flash relateret, så bruger jeg Puffin. Så ja, vi ses.